lave øl skal man bruge vand. Bryggeren J.C. Jacobsen overtog sin fars bryggeri i 1835. Bryggeriet lå i Ulækkerstræde i København, og her var det rigtig svært og dyrt at skaffe tilstrækkeligt rent vand. Desuden var jorden så fugtig og fuld af affald, at det ikke var muligt at lave en ordentlig kælder, som man skulle bruge til at fremstille de forskellige øl. J.C. Jacobsen skulle altså bruge en ny konstruktion til at bryggeri, hvor der var rigeligt med rent vand. I 1845 til 1846 blev der lagt en jernbane fra København til Roskilde, og i den forbindelse blev der foretaget nogle udgravninger. Bryggeren Jacobsen så, at i Valbybakken, som jernbanen skulle køre igennem, var der fuldt med vand. Han lagde også mærke til, at der var gårde, hvor de havde masser af vand. J.C. Jacobsen fik sin kemivand C.T. Barfod til at undersøge vandet, og han fandt ud af, at vandet det var rimelig rent. Så derfor skulle de bygge nogle brønde. Der blev bygget en brønd ved Valbyparken. Man måtte stoppe efter man var nået 4 km ned i jorden, fordi der var så meget vand. Vandspejlet stod kun 0,6 km under jordens overflade, men efter kun et år begyndte vandstanden at falde, og man måtte flere gange foretage yderligere udgravninger af brønden, indtil man nåede så langt ned, at der ikke var mere vand. Man måtte derfor bygge en ny brønd. Man lavede dem i en lavere liggende område, men det var en fejl, for man fik problemer med at transportere vandet til bryggeriet, der lå højere oppe end selve brønden. I foråret 1848 lavede man endnu en brønd. Det var dog ikke lige så meget vand i som den første, da den var meget lavt liggende. I en årrække har disse to fungerede brønde været nok, men da ølproduktionen steg, skulle man derfor bruge mere vand.